guys. Man, I'm teaching you what's to come. Another time to wake you up, my friend. Let's go, Fiska. Ej, jeg kan ikke finde skid, mand. Ej. Det er antik, du tager. Prøv at se ham i hovedet. Han har det der. Ej, hvor er det dumt, det der. Hold da kæft, mand. Jeg kan godt lide, at jeg er med på den. Det er pænt, det er så savnt, mand. Jeg troller ham, jeg siger ham. Det er faktisk mig, jeg har en backhold, som jeg har sagt, når jeg skete. Og 58, I don't know. Yes. Oh, boy. Vi donerer til ham, for at få ham til at vise den her. Jeg er ikke hjemme lige nu. Prøv at se på fisk til mig og fisk til dig på YouTube. Han kommer til at hælde mig. Is that... am I right to assume that...